Alcaraz ud til Stefan Petersen. Det er udmærket AGF-spil. Det her godt lagt ind, og så har vi 1-0 til AGF. Alcaraz. Og man kan sige, at det er fuldt fortjent. Det har efterhånden har OB'erne fået en del advarsler over den her side, netop i den her side, hvor Stefan Petersen har startet fantastisk flot her i den her kamp, og godt indlægger Osama Alcaraz, som er kommet ind ude for kanten af og finder ham, og som siger, at uden chance for Mads Toppel i OB's mål her, men OB'erne efter min smag alle for passive. Det er hjørnespark her, som Esben Ruud, han lægger ind med første stolpe, og det er meget, meget tæt på udligning, og så har vi udligningen her umiddelbart efter, at AGF scorer. Ja, vi kan se her, det er Morten Skovbo, der rammer den over. Det køber også en Mikkel Kirkeskov, som kommer på den, og så reagerer med Silberbauer rigtig hurtigt og sparker den ind her og balance i regnskabet igen. Første mål af Silberbauer, efter han er kommet til OB her i august måned fra Young Boys. Hårdt sparket ind her, og den bliver styret rigtig flot i nettet ind bag Mads Toppel. 2-1 til AGF. En drømmestart for Peter Sørensen og company. Flot. Tager servicen der. Ja, det er rigtig godt hamret i nettet her, og den smutter altså ned under Mads Toppel, og dermed AGF'erne foran med 3-1. Her har han muligheden for at sparke bolden væk, så laver han sådan en der, og så står man igen og snorks over i forhold til, at han kan gå op og angribe Kasper Slot i stedet for at løbe på tværs, så komme op og tage nærkamp. Og så må vi sige, at reaktionsevnen inden for Mads Toppel så vel heller ikke ud til at være helt i verdensklasse. Silberbauer får sendt den på tværs. Har vi altså en lynende hurtig reducering her. Emil Larsen kom stormende derovre, og så er de med igen. Det er super godt slået, det der af Silberbauer, og styret sikkert ind der af Emil Larsen, som hermed laver sit tredje mål, og en sur Peter Sørensen. Altså er der lige ved at blive en chance der, hvor Hassanen han altså havde taget turen. Jeg skal da også love for, at der sker noget i den her kamp med hensyn til AGF. Måske. Alcaraz afslutter. Alcaraz! 4-2 til AGF her. Og det er altså lynhurtigt, der bliver svaret igen her, når modstanderen får scoret. Og godt AGF-spil, men meget sløset. OB spiller den her gang uden chance for Mads Toppel i OB-målet.